Rapportmodul. Velkommen til Easy to Click. Jeg vil i løbet af de næste par minutter give dig en hurtig gennemgang af, hvor nemt det er at arbejde med rapporter i Easy to Click CRM. Easy to Clicks rapportmodul indeholder funktioner, som giver dig mulighed for at få indsigt i udviklingen af din succes med CRM. Du får mulighed for på en nem og overskuelig måde at lave rapporter og analyser, så dine data omdannes til viden, og du kan træffe bedre beslutninger. Du kan blandt andet analysere dine kundedata, kundeaktiviteter, salgseffektivitet og se resultaterne af dine kampagner. Det hele samlet et sted. Det er således slut med at gætte dig til, hvordan aktivitetsniveauet i din virksomhed er, og hvordan eventuelle handler tabes. Nu kan du få svaret her, og det er endda helt automatisk, hvis du ønsker det. Rapportmodulet er ligesom salgsmodulet bygget intuitivt op omkring steps, hvor du tager stilling til, hvilken rapport du ønsker at arbejde videre med. Rapporterne viser dig alle sammen forskellige informationer, men er bygget op på samme måde og kan derfor også tilpasses på samme måde, så de viser lige nøjagtigt de informationer, der er vigtige for dig og din virksomhed. I dette tilfælde vil jeg tilpasse og opsætte min aktivitetsrapport. Aktivitetsrapporten er din mulighed for at se, måle og analysere på alle salgsaktiviteter for virksomheden eller på brugerniveau. Som udgangspunkt viser rapporten altid resultatet fra indeværende måned og betragter kun den afdeling, du er tilknyttet. Aktivitetsrapporten er tilpasset 100% til de salgsaktiviteter, du har i din hverdag og din salgsproces. Derfor kan aktivitetsrapporten bruges af både den enkelte medarbejder og af virksomheden som helhed. Knapperne over den grafiske visning giver dig mulighed for at tilpasse, videresende og gemme din rapport. Du kan tilpasse rapporten til lige nøjagtigt den tidsperiode, du ønsker. Klik på knappen Valg af tid afdeling. En dialogboks vises, og du kan her ændre tidsperioden Easy to Click skal måles på. Her ændrer jeg rapporten, så den viser seneste måned i stedet for nuværende. Der klikkes på Bekræft i bunden af dialogboksen, og rapporten giver dig det nye resultat. Knappen Informer giver dig adgang til at fremsende din rapport til ønskede e-mailadresser, såfremt du gerne vil dele dit resultat med kollegaer eller andre relevante interessenter. Rapporten vil blive fremsendt som en PDF indeholdende graf, samt alle de kontaktstrenge, der ligger til grund for dit resultat. Eksporter giver dig mulighed for at downloade den viste rapport som en PDF-fil lokalt til din egen PC. Periodisk giver dig muligheden for at modtage din rapport i et bestemt interval direkte til din e-mailbakke. Du skal blot definere modtager og interval, så sørger Easy to Click automatisk for at informere dig med de ønskede informationer på det ønskede tidspunkt. Grupperingsfunktionen gør det muligt at splitte dit resultat op på de enkelte medarbejdere i din afdeling. Dette medfører også, at visningen af aktiviteterne ændres en smule, så de i stedet bliver stakket for hver medarbejder. Du vil nu også have mulighed for kun at vise de aktiviteter, som er relevante for den ønskede rapport. Du deaktiverer visningen af en aktivitet ved blot at klikke på den til højre for grafen. Din rapport ændrer sig nu dynamisk og viser det ønskede resultat. Med Easy to Click rapportsmodul får du således hurtigt og let adgang til lige netop de informationer, der er vigtigst for dig på det helt rigtige tidspunkt.